Hej igen. Det var de her tusser, vi kom fra med den her tegning. Og jeg vil lige finde ud af, hvad for en jeg overhovedet skal bruge med tykkelsemæssigt. Fordi at den skal ikke være alt for tynd. Også fordi nogle af stederne har farverne løbet ud, og det skal være noget skjult. Så jeg tænker, at jeg lige prøver at tage en 8, og så prøver jeg med et prøvepapir, og se om den er tyk eller for tyk. Den virker egentlig faktisk ret okay. Jeg tænker ikke gerne, vi prøver. Okay. Det er den her tykkelse, og jeg tænker, den er ret fin. Så går jeg bare i gang. Det er lige nervepirrende, fordi at jeg ved, at hver gang jeg tegner på sådan en tegning her, og når jeg skal være lige, så ryster jeg. Så det bliver aldrig lige. Men nu prøver jeg bare igen. Ingen må sige noget. Det er selvfølgelig svært at ramme. Jeg har selvfølgelig allerede misset lidt, og det er blevet lidt skævt, men herregud, altså man skal også kunne se det hjemmelavet, altså. Så. Og det var ikke en. Det var bare en streg. Jeg fik lige lavet det, og så der. Og så mangler vi en helt deroppe. Så, det er det første, der blev tegnet op her. Jeg skal lige kunne se det. Sådan der. Det er den første. Og nu mangler vi så selvfølgelig en hel del. Går videre med her. Det var en streg til, og det var nummer 2. Så nu har vi fået lavet en til. Her, den her med gulerødderne. Den er simpelthen så fin. Og jeg tror, jeg vil sige, vi ses i del 4. Hej hej!